jo nået op i pensionistalderen, og vi skal beskæftige os med noget. Så hvad kan være sjovere end at møde sådan en flok stort set jævnaldrende damer og herrer og hygge os sammen og konkurrere sammen og have det morsomt sammen, end at spille petanque både ude og inde. Det er jo, at vi havde det morsomt og sjovt, mens vi var her. Og der er noget, et netværk omkring os i vores voksenliv, som vi har lyst til at kalde det, og ikke alderdom. Og det er der ikke noget, det hedder heller. Vi er bare voksne. Vi kan bare det der. Det er nok det primære. Det er det sociale, det er hyggen. Og at vi så vinder en gang imellem, det er heller ikke så dårligt jo. Og det er ikke så tit, det sker. Nej, nu nævnte du selv det.